Nu er det så mig, der kan mig, mand. Og Philip, der skal hoppe på dem alle sammen. Philip, han har heller aldrig prøvet det før, men nu skal han prøve. Kom så. Vi starter med etteren. Der er sikkert nogen, der tænker, men det er jo pisse let, det er bare at svinge sig rundt. Ja, men når I prøver, så er det faktisk her svært. Se, nu det begynder der seriøst at ligne noget. Ja. Lad os lige filme det op på trappen af, så I kan se, hvordan han snor rundt. Det ser ret fedt ud. Det ser faktisk her nice ud. Så tager vi den op på 5'eren. 6'eren. Nå jo, 6'eren. Wow! Woo! Og 7'eren. Tag den på 7'eren. Nu har jeg set, hvordan man snor rundt. Woo! Det var fedt. Så er det 8'eren, mand. Så er det 8'eren. Kom så, Philip. Du skal bare tænke på, bare snurre det rundt. Jeg har også tænkt anden ting, jeg tænkt på. Hey, vent. I like it. Look at this. Han gjorde det i første forsøg.